Klokken den er ved at være lidt over syv her øh, onsdag aften, og jeg sidder stadig på mit kontor. Og det gør jeg fordi øh, i dag er der spørgetid i øh, Folketingssalen, og øh, det er en øh, mulighed, som jeg benytter ret flittigt til at stille kritiske spørgsmål til øh, ministeren i sidste uge, øh, kulturministeren, kirkeministeren, som øh, nogen måske øh, husker øh, derude kirkeministeren, som ikke rigtig ville forholde sig til det, hun egentlig burde, nemlig kirkerne. Øhm, I dag er det så øhm, integrationsministeren, som det så flot hedder, jeg har kastet min interesse over, nemlig øhm, Mathias Tesfaye, øhm, som det måske vil være bemærket derude af, at befinder vi os i det, som muslimerne kalder for ramadanen. Og øh, det har vi jo på flere måder kunne mærke. Blandt andet ved den forarvelige fredagsbøn der fandt sted her i fredag i Aarhus hvor man som bekendt valgte at trodse det første afslag man havde fået og så bare søgte videre i den kommunale forvaltning og derfor fik lejlighed til at på jeg vil sige den mest udanske måde at stå og kalde til islamisk bøn i det offentlige rum. Det er virkelig for urolige og bekymrende. Mest af alt fordi det viser, hvilken magt islam allerede i dag har fået øh, i Danmark. En magt og en rolle, som øh, overhovedet ikke hører til her i et kristent land. Øh, en ting er, at folk ifølge grundloven selvfølgelig må tro på det, de vil. Og det gælder selvfølgelig også, hvis man tror på alle og hvad er kommer. Men det betyder ikke, at islam har nogen som helst berettigelse i det offentlige rum. Øh, og selvfølgelig skal vi ikke acceptere hverken minareter eller øh, kalden til bøn af den art, vi har oplevet her. Vi foreslog allerede Dansk Folkeparti tilbage i for en fem år siden, øh, at man skulle gøre det regulært forbudt. Både et forbud mod det her bønnekaleri, øh, men, øh, men også et forbud mod øh, minareter. Øh, de forslag bliver selvfølgelig genfremsat. Ikke at vi har, ikke at vi har den store forventning til, at, vi får det igennem, fordi vi har som bekendt en regering, der hviler på det mest venstreorienterede flertal i mands minde. Det er i dag det radikale venstre, SF og så videre, som sidder med de afgørende stemmer. Og selvom regeringen måske nok i sin retorik lyder til at være borget af noget fornuft og så videre, øh, ja, så er det altså dem, der ligesom sætter tonen. Jeg skal lige følge med her, for jeg skal ned om et øjeblik. Så er jeg med i debatten. Jeg har spurgt derfor til Tesfaye, hvilke overvejelser han gør sig her i forbindelse med Ramadanen og de forskrifter der gælder for her under coronakrisen. I ved, vi har set i medierne hvordan vandpipecaféer holder åben. Nu ved vi at der er, vi ved der er frisørsalonger der holder åben. Vi har set at det har været en ganske vanskeligt i ghettoerne rundt omkring at sikre at øh, de forskrifter, som de fleste af os danskere har været i stand til lydigt at overholde, at de også er blevet overholdt. Og det duer selvfølgelig ikke. Øh, lidt ynkeligt har vi så set nogle af beboerformændene sige, at øh, det er jo skyldes, at man ikke har fået kommunikeret på andre sprog end øh, dansk. Og noget tydeligere eksempel på, at øh, integrationen af de her folk er slået fejl, det kan man nok ikke forestille sig. Fordi hvis man ikke engang gider lære det sprog, øh, som bliver taget i det land, hvor man altså frit har valgt at bosætte sig. Der er ikke nogen af os, der har inviteret dem. Ja, så er det klart udtryk for, at man jo ikke ønsker at blive integreret. Det dur ikke. Og det vil jeg kræve til at et svar på, hvad han agter at gøre ved. Hele den måde, vi ser Vesten i øjeblikket, ikke bare Danmark, men jo også i Sverige og i Frankrig og andre lande, Ja, så ser vi, hvordan netop altså den muslimske integration jo bare grundlæggende slået fejl. Vi ser, hvordan man sætter sig imod myndighedernes instruktioner. Vi ser, hvordan man fuldstændig uden hensyn til det, som Sundhedsstyrelsen siger, bare gebærter sig som, som altid. Måske fordi man ikke hører det, fordi parabolen er fast rettet mod Al Jazeera og andre sådan mere fremmede tv-kanaler end de danske. Men det dur grundlæggende ikke. Og derfor er vi jo nødt til at kræve, at regeringen har en mere håndfast tilgang til det her. Vi er nødt til at sikre, at de folk, der ikke føler sig tilpas i Danmark, at ja, de så får et tilbud om at komme et andet sted hen, hvor det måske er lidt mere bekvemt for dem at leve. Og det kunne meget passende jo være et sted, hvor der så helt regelmæssigt hver fredag er fredagsbøn. Hvis man har den slags tilbøjeligheder, så ved jeg, at der er lande et par tusind kilometer herfra, hvor man vil have det meget bedre. Så tror, jeg, at vi skal slå et slag for, at folk kommer derhen. Nå, nu skal jeg ned i folketingssalen. Kan okay, I have det godt så længe?